Velkommen til video nummer 8 om reaktionskinetik på kemi A-niveau. Denne video den handler om førsteordensreaktioner reaktioner og hvordan man kommer fra deres hastighedsudtryk hen til funktionsudtryk, sådan at man kan afgøre, om en bestemt reaktion er af første orden. Og det vi skal i videoen her minder utrolig meget om, det vi gjorde i den sidste om 0-ordens Så det vil sige, at vi starter altså med at kigge på en øh, tilfældig reaktion med A og B og C, som bliver til D og E, og for den der kan vi opskrive et hastighedsudtryk, som vil indeholde koncentrationen af A, B og C opløftet i nogle ordner, gange med en hastighedskonstant. Og hvis vi decideret kigger på et førsteordens udtryk med hensyn til bare en af de her reaktanter, det kunne være A, så gør vi det, at vi dybest set vil holde B og C konstante under hele den her reaktionsforløb, sådan så at de i praksis ikke betyder noget for hastighedsudtrykket. Så det betyder altså, at for et førsteordens udtryk med hensyn til A, der kan vi altså opskrive det på denne måde, så x bliver 1, og denne B i y'ene og C i z'ene, den holder vi altså konstant. Og det betyder altså, at vores hastighedsudtryk, det kan vi ligesom få sat op her, så A i første, det er jo bare A, og den her øh, K og konstanten fra B og C, det bliver så til den her K-mærke. Så det vil sige at alt det her, der får vi altså et hastighedsudtryk, der ser sådan her ud. Og det gælder her, at hvis man bare har en rektant, så er vel den her K-mærke og k være det samme, for så vil der jo ikke være noget øh, B og C. Så med hastighedsudtrykket for første ordens reaktioner på plads, så vil vi gerne nu prøve at koble det med det generelle hastighedsudtryk for reaktion defineret som, hvor hurtigt at der forsvinder noget af stoffet af. Og det vi jo gerne vil hen til, det er, at vi vil gerne hen til et funktionsudtryk, der er defineret ud fra reaktanten, altså koncentrationen af det her stof, og tiden for de to ting, dem kan vi måle. Så lad os prøve først ud for de her to hastighedsudtryk at koble dem sammen. Det kan vi gøre sådan her. Sådan så differentialkoefficienten med hensyn til A over T, den er minus på mærke gange a. Så vil vi gerne gøre det, at vi dividerer den her koncentration af a på begge sider, sådan så den kommer hen og står herover, hvor vi også differentierer med hensyn til den. Og når det er på plads, så ser det ud til, at det kunne være smart at tage et integrale her med hensyn til t. Det er rimelig straight her på højre siden. Og på venstre siden, der vil vi gøre samme træk som vi gjorde i sidste video, nemlig at vi kortvarigt lige vil tænke på den her differentiale koefficient, som man bruger, selvom det ikke er helt legit. Og så ligesom se, at der står dt her og divideret med dt her, så de to ting ligesom kan gå ud med hinanden. Hvis man så tager vores udtryk og tænker på, hvad grænser der skal være, så må grænserne i forhold til tiden være, at vi siger, at vi starter ved en eller anden tid 0, og vi integrerer hen til en ukendt tid t. Og koncentrationerne af vores reaktant A, den må så ligesom være startkoncentrationen A0. Og øh, når vi når hen til tiden t, så må den bare være en ukendt A-værdi. Og med de ting på plads, så er vi egentlig klar til at integrere. Så venstresiden her, hvis man integrerer 1 over x med hensyn til x, så får man ln til x. Så nu er det jo bare koncentrationen af, vi gør det med, så det er jo sådan set det samme, det giver. Så det vil sige, det giver ln til koncentrationen A og her på venstre siden, der har vi en konstant, som vi integrerer med hensyn til, så den bliver konstanten k mærke gange t. Og så kan vi indsætte vores grænser, så det vil sige, at ln til a minus ln til a0 på venstre side her, og på højre side her, der har vi minus kt og så minus minus k gange 0, så det er bare 0. Og det her det begynder at blive godt, fordi nu har vi snart i hvert fald nogle øh, reaktantkoncentrationer og nogle tidsenheder her. Og hvis vi plusser den her ln til startkoncentrationen af A på begge sider, så får vi et udtryk, der ser sådan her ud. Og det er selvfølgelig ikke helt bare sådan koncentrationen af, A, vi har. Vi har tiden herovre sådan rimelig uafhængig, men her har vi altså ln til A. men ln er jo også bare afhængig af, hvad A er. Så det er sådan set godt nok det her. Det kan vi godt bruge til noget som funktionsudtryk. Hvis man gerne vil, så kan man selvfølgelig godt ophæve de her logoritmer. Øh, logaritmer øh, og så får man et øh, funktionsudtryk, der ser sådan her ud. Det kan man sådan set også godt bruge. Det er jo sådan et eksponentielt funktionstype udtryk. Så med funktionsudtrykket i orden, så kan vi nu begynde at overveje, hvorfor en type af regression vi skal lave, hvis vi måler data af tid og koncentrationen af. Og kigger man på udtrykket her, så minder det jo faktisk om noget, der er linært. Hvis man lige kan abstrahere fra, at de her logaritmer øhm, egentlig bare kan betragtes som en helhed, i stedet for at man gerne vil ind og finde decideret, hvad a og a0 er. Så det vil sige, at vi kan sige at ln til a, det svarer bare til vores y-værdi, og ln til a0, det svarer til vores b-værdi. Og så den her minus k-mærke, den vil svare til a, og øh, t kan svare til x i sådan et linært funktionsudtryk. Så det er sådan set ganske lige til. Man kan selvfølgelig også, hvis man bruger det alternative funktionsudtryk, så kan man sætte det her op bare som en eksponentiel funktion, og så lave eksponentiel regression med det. Der er dog i kemi en tradition for, at man bruger de her lineære udtryk, og det kommer så altså egentlig af, at man i gamle dage havde meget mere nemt ved at genkende en lineær funktion, end man havde ved at genkende noget, der var eksponentielt. Men altså i dag kan man jo med de grafværktøjer, man er til råd, så kan man jo gøre begge dele forholdsvis lige til. Så med funktionsudtryk på plads, så kan vi jo begynde at prøve at bruge den her regression til at undersøge noget data. Så hvis vi kigger på hydrolysen for metylitanoat, som altså kan blive lavet til en karboxylsyre alkohol, så kan vi undersøge, om den er første orden med hensyn til metylitanoat. Så vi skal have givet os et datasæt, hvor vi har noget tid, som her er målt i dag. Det er en lang tidsenhed, men stadig en tidsenhed. Og så koncentrationen af metylitanoat, som jeg bare her har kaldt ME. Og det vi skulle undersøge det var, at vi skulle lave regression linært med hensyn til, at vi lige havde omregnet den her koncentration ved at sige ln til den, så det kan være smart lige at lave en søjle, hvor man omregner den værdi man ligesom har fået til den værdi, vi skal plotte. Men når man så har det, så kan man plotte den her ln til mitygt med hensyn til tiden og få en rigtig fin graf. Og på den der skriver man selvfølgelig også hvad der er på akserne og man skriver selvfølgelig også deres enheder, og så kigger man selvfølgelig på øh, tendenslinens ligning her, og så kan man se, at den ser rigtig fin og ligner ud, er i anden værdien er meget, meget tæt på 1, og der er ikke rigtig nogen punkter, som sådan systematisk ligger over og under. Så det ser godt ud. Og så kan man jo begynde at tolke det, som vi gerne vil ud fra det her. Man kan se, hvad LN til startkoncentrationen på A0 er, og hvis man vil, så kan man jo så omregne det til et øh, bestemt tal, og simpelthen matcher det, det skulle være fra starten af. Men vigtigst af alt, så kan vi se, at vi også har fået vores øh, konstant her, øh, k-mærke. Og øh, hvis man kigger på den, så kan man jo ikke ud fra den her se enhederne, så det kan være smart at skrive hastighedsudtrykket op her. Fordi når man tager logaritmen til noget, så tager man i virkeligheden altid den sådan enhedsløse udgave af det. Så det kan vi ikke rigtig bruge. Men hvis vi kigger hen på, hvordan en første ordens reaktion ligesom skal have et hastighedsudtryk, så ved vi jo ligesom, at hastighedsudtryk de skal ligesom gives i molær per tidsenhed. Og vi ved, at koncentrationen her den er ligesom molær. Så det vil sige, at vores hastighedskonstant den må jo ligesom sådan transformere molær gange, whatever den er, til molær per tidsenhed, som jo så her er en over dage eller dage i minus første, om vil. Det kunne selvfølgelig også være sekunder i minus første, eller whatever tid, man ligesom har målt med. Men det må altså være vores tidsenhed på den her k-værdi. Og det var, hvad der var at sige i den her video. Man kan se den næste i serien heroppe. Man kan kigge inde på hjemmesiden for at se noter og quizzer og flere ting. Og et øh, tak skal lyde til Novo Nordisk Fonden, som har støttet A niveau serien her.